Det flyder med eksperter og hurtigt fixes på nettet. Kan du egentlig stole på kostvejlederne på sociale medier? Hvad er egentlig baseret på videnskab? I dag dykker jeg ned i, hvorfor min baggrund som klinisk diætist er din garanti for resultater. Kostvejledere har ofte en kort uddannelse, hvor de lærer at lave kostplaner til enten vægttab eller til sportstræning, hvor man ikke tager lige så meget hensyn til individuelle behov. Forestil dig det her. Du har prøvet alt, den ene slankekur efter den anden. Du ser en influencer coach på Instagram, der lover vægttab. For eksempel 10 kilo på 10 uger, eller 5 kilo på 5 uger. Du ved, hvad jeg mener. Det lyder fantastisk, men det du egentlig køber er ikke skræddersyet til dig. Det er lavet med et computerprogram, eller der er forberedt 4-5 programmer, der bliver delt ud til alle. Og fordi det ikke er tilpasset til dig og dine behov, falder du fra efter få uger. Du ender med at føle dig som en fiasko, fuld af skam og selvbebrejdelse. Rigtig mange klienter tror, at det er deres skyld, og ikke træneren eller vejlederens skyld. Men i virkeligheden er det vejlederen, der ikke har hjulpet dig ordentligt.